Du lytter til en P1-podcast. God fornøjelse. Prøv at spørge, om hun har nogen som helst form for nydelse ved at være sammen med de mænd. Kan vi komme så meget? Gab gan, timi, sex, gab, hvor du har lægge? Aldrig. Aldrig? Aldrig, selv. Sikken fest, vi har haft nu i nat. Oh, ja, oh, ja, oh. Klokken var fem, før vores gæster gik hjem. Du lytter til P1 i Pattaya. Den anden af tre udsendelser om en dansk koloni i en thailandsk ferieby. Vi er omkring 2.000 danskere, der bor fast i Pattaya og nabobyen Jomtien. Nogle af os går på arbejde, andre driver virksomhed, men vi er også mange, der er gået på pension. Vi er i dagene mellem jul og nytår 2010. Kan du ikke lige prøve at beskrive, hvad der er på det her foto? Jamen, der sidder Johnny Reimer iblandt de mindste af børnene her på Pattaya børnehjem. Og de bliver alle sammen bedt om at råbe Pepsi. Det er det, der sker, når de skal have taget et foto, og han er så glad. Han smiler over hele hovedet. Ja, det gør han. Og hver gang han kommer herud, er han bare så glad, og han er rørt til tårer. Du lytter til P1 i Pattaya. En udsendelsesrække om danskerne i den thailandske ferieby Pattaya. Og lige nu kører jeg på en scooter. Jeg sidder bagpå. Det er Art, der kører scooteren. Han skal vise mig nattelivet. Art er fra Bangkok, men har boet en hel del i Danmark. Så han taler altså flydende dansk. Og er også lidt dansker, fordi hans mor har været kærester med en dansk mand og har boet 12 år i Aalborg. Ja, 12 år i Aalborg. Men nu bor du i Pattaya. Ja, det gør jeg. Et kæmpe fyrkeri. Fordi det er nytårsaften i morgen. Ja. Art, hvor er vi på vej hen? Pattaya nu. Og hvad er det for et sted, vi skal hen til? Det er sådan noget fishball. Det er noget, der hedder thai-massage. Hvad hedder det? Fishball? Fishball. Fishball. Ja. Hvad betyder det? Aquarium. Aquarium? Ja, ja. Men det er fordi, at det ligner som om, at pigerne er i et akvarium? Ja, sådan. Så derfor det hedder det. Johnny Reimer er en af sponsorerne af Pattaya børnehjem. Når han er her, Johnny Reimer, hvad laver han så? Jamen, han er rundt, og han er ude at se på stedet, og han er ude at dele forskellige slik ud. Og han er ude og modtage blomster, som børnene de laver til ham. Spiller han også musik? Nej, det er lige omvendt. Fordi den anden gang han kom, der havde børnehjemmets ledelse bedt lærerne om at arrangere et nummer, så de små børn, som jeg underviser, de dansede til en af Johnny Reimers melodier. Og det kom som stor overraskelse for ham, det vidste han jo ikke noget om. Så han bliver vist ind i et rum. Og der står børnene klar, og de er omkring 20-25 børn. Og så brager Johnny Reimers musik ud gennem højtalerne. Og så danser de i takt til hans musik. Men ej, der var han også rørt. Fantastisk. Altså, Art, det her område med barer og prostituerede i Pattaya, det er jo ret stort. Altså, geografisk er det jo kæmpe område. Ja, det er sådan, jeg tror, det er 5 kilometer. Hvor der altså er luderbarer på begge sider. Der er en her, der er en der, der er en der, og så er der en bagved. Og så er det også faktisk det her sted, det er også et stort område for falanger. Mange har købt kondo her. Altså andelslejligheder? Ja. Okay, men skal vi slukke båndoptageren og lige snakke med dem, inden vi går ind? Ja, det kan vi godt. Okay, her er der altså også en masse hvide køjesenge. Ja, der og bor de. Det er deres rum. Hvad svarer det til? Vuggestue eller sådan noget? Nej, det er simpelthen deres hjem. Altså, jeg tænker aldersmæssigt. Ja, det gør det. Det gør det. Det er et halvt år til to år eller sådan noget. Nej, der hiver i ledningen. Og herinde, der er de mindste. Der er et stort vindue her ind til de allermindste. Kan du lige beskrive, hvad der vi ser her? Jamen, det er jo børn fra nyfødt og så op til et år, som de kommer, når de er få dage gamle. Ja. Det er der mange. Der er også børn. Jeg har en i klassen, som kom for 3 måneder siden, og han er 6 år.
Så det er heller ikke usædvanligt, at børn de kommer, når de er oppe i alderen. Og i mange tilfælde handler det om, at forældrene har opgivet økonomisk og kan klare de børn. Og så kan de ikke se anden udvej end at aflevere dem på et børnehjem, fordi at de er så fattige. Det er jo en overlevelse for piger og deres familie. Det er at gå hjemme. Der er folk, de kan, manden er dem, folk, de kan få en sprøjt af. Og ødelægge deres liv på den måde. Jeg ved da godt, der er nogen, der kommer ud her også. Men hernede, der er jo overlevelse. Du har været på Pattaya med din mand og dine to sønner og en ven til familien. Var der nogen af dem, der købte nogle af pigerne? Ja, det var der. Var det sønnerne eller din mand eller dem alle sammen? Ej, det var sgu min mand. Det var godt der. Ej, det var mine sønner og hvad de her. Ja, det er vennen der. Og det gjorde de. Og, jamen, de var sammen med dem i flere dage. Den ene af dem høje faktisk den samme i de 3 uger, vi var hernede. En utrolig sød pige. Det er en iskold cola? Nej. De er jo halvvarme cola, de er par store dåse, men det er som cola har været åben. Ja. Okay, Art, nu er vi kommet ind et sted, og inden du vil lige beskrive, hvad det er, vi ser, ja, så skal du lige fortælle mig, hvad er det her for et slags sted? Thai body massage. Det er ikke ligesom normalt massage, du kan gå til. Det her er body massage. Det er sådan noget, hvor du går i bad med pigerne, så bagefter, så masserer de dig. Og hvis du har samleje eller blowjob, whatever, så det kan du godt få her. Har du nogensinde selv prøvet sådan en body massage? Ja, masser af gange. Men det er jo meget almindeligt blandt thailandske mænd, ikke? At man prøver sådan noget. Det forskel er, fordi det går i Bangkok. Bangkok er for thai-mand. Men her er det for lidt mere for falang. Falang, som betyder udlænding på thai? Ja, falang er udlænding på thai, altså europæiske, whatever. Hvor det ikke er initiater. Det der ved det her sted, det er, at inden man får den der, hvad skal man sige, body massage, ja, så skal man vælge sin pige. Nu sidder vi i lige foran ruden med masser af pige i. Vi sidder altså på den anden side af en glasrude. Ja. Og inde på den anden side, der sidder pigerne med nummer på. Ja. Og så kan man vælge, hvad for en man gerne vil have. Ja. Men Lene, lad os lige prøve at beskrive det her rum, vi står og kigger på igennem glasruden. En 10-15 børn er der vel? Ja. De er meget små, ikke? Ja, det er virkelig babyer, det her. Ja, og det er vores sygeplejerske tager ud på hospitalerne, selvfølgelig efter aftale med den mor, der ønsker at bortadoptere, og henter dem som nyfødte derude, og bringer dem hertil. Og så er der et hav af sutteflasker, ja. og rangler, der hænger ligesom i sådan nogle stilaser ovenover køjerne, ikke? Og så er der hvad kan vi kalde dem, pædagoger, eller? Ja, nej, de er, altså nogle af dem er børnehjemsbørn selv, som er blevet voksne og som ønsker at arbejde med børnene. De har ingen decideret uddannelse. Altså, de fleste af dem ligger altså alene i en babyseng, ja, viklet ind i noget, i et stykke tøj. Ja. Altså, nogle af dem ligger med en sutteflaske, ja, men de ligger alene. Ja, det gør de, det gør de. Og man ved jo, at små børn har behov for at være tæt på, ja, på voksne. Ja. Det kan ikke lade sig gøre. Det kan det ikke. Uanset hvor meget de ønsker, og hvor meget de ved, at de skal tage sig af de her børn, så er der en øvre økonomisk grænse. Dine sønner, var de flove over, at de gjorde det, altså over for dig? Nej, det tror jeg, det var. For så de jo komme og gå meget ud og spise, og så det tror jeg, det var. Det var helt åbent omkring det? Ja. De hygger os med dem. Det er ingen problem med. Så du tænker på en eller anden måde, at dine sønner også hjælper altså hele thailandske familier, mens de er sammen med dem? Det de jo gjorde. De har jo hjulpet til, at de kunne få noget mad og overleve til den tid, vi var hernede. Jeg ved, hende der, som hun stod var sammen med mig, hun så som tid, det eneste mad, hun fik, det var en æg. Hun har råd til at købe anden mad end en æg. En hvad for mad? En æg. Æg? Er det, ja, fordi, du har en fantastisk smuk dialekt, og det er bare mig, der er så dum og københavner, at jeg ikke forstår alt. Æg? Ja, en æg. Hun har kun råd til at købe en æg, og med dag, det er jo det, hun fik at spise. Altså, så tænker man, hold op her. Ja.
se, vi skulle leve bare af en æg. Hvis jeg skal prøve at beskrive det, som jeg ser lige nu, så er det en menneskemængde, der svarer til strøget lige op til jul. Der er fuldstændig pakket med folk. Man går som sild i en tønde, og hen over gaden er der nærmest en bro af neonskilte, go-go-barer, natklubber, lapdansere, og her står pigerne i lyseblå matrosuniformer. Og herover der er de koboldblå badedragter og sorte lædersandaler. Jeg har aldrig set så mange ludere i mit liv på samme sted. Hvad så? Undskyld, er du fra Danmark? Ja, for fanden. Jeg kommer fra Danmarks Radio. Er det rigtigt? Fra P1. Det er løgn. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg laver en serie om livet her blandt danskerne i Pattaya. Ja. Er du turist hernede? Ja, jeg er turist hernede. Det er anden gang, jeg har været hernede. Hvor lang tid er du i Thailand den her gang? Jeg har 2 dage tilbage. Jeg har været nede i 14 dage. Okay, kommer du så til Pattaya hver gang, du er? Ja, vi har været i Pattaya hver gang, vi har. Eller de to gange, jeg har været hernede. Må jeg spørge, hvor gammel du er? Jeg er 23 år gammel. Okay, hvor er du fra i landet? Jeg er fra Silkeborg. Så er du nede med nogle venner eller hvad? Nej, jeg er hernede sammen med min lillebror og min far. Min far, det er nok hans 8. gang, at han er hernede og sådan ting, og han vil lige vise os, hvordan det ser ud. Så... Men jeg tænker, nu er du på ferie med din bror og din far. Ja. Benytter I jer Goku-pigernes tilbud? Vi har da været inde og set show og to, og nu har jeg jo kæreste på, så jeg holder mig på stregen. Men første gang, jeg var hernede, der... Hvor jeg er 15 år gammel, og min far ville vise os tingene hernede, der slog jeg mig der løs. Der var du sammen med nogle af pigerne? Ja, det var jeg. Var din far også det? Ja, ja. Det var min far, der gav. Det var din far, der gav? Ja, det var min far, der gav alle pigerne. Også min lillebror. Hvordan foregik det? Det foregik med, at jeg var 15 år gammel, min lillebror var 14 år gammel. Jeg havde fundet en pige, og min lillebror har ikke rigtig fundet en pige nu. Han var faktisk omfattet på det tidspunkt. Så mig og min far, vi havde ham rundt til de forskellige barer for at se, om der var en pige, han kunne lide. Og så lige så var der en fræk pige, der tog ham på skridtet, og så tænkte min lillebror, ja, fanden, hende tager jeg. Og din far betalte? Min far betalte, ja. Så din lillebror mistede sin mødom med en go-go-pige i Pattaya? Lige præcis. Okay, vi sidder her ved stranden, og jeg snakker med en prostitueret, som vi kalder A. Hun er 25 år og har arbejdet 3 år i Pattaya. Og jeg sidder sammen med Art, som er min tolk. Klokken er den 2 om natten. Prøv lige at spørge, hvor lang tid hun skal arbejde. Nå, hvor kommer han en time op på vandet? Bare 1 til 1 ha. Det er klokken 1 om dagen til klokken 1 om natten. 12 timer i døgnet? Ja. Prøv at spørge hende, hvor meget hun tjener på en aften. Kun 1 går lav tæt. Har det kæk jød, går på 4-5.000. Mange går der 2-3.000. 2-3.000 baht. Hvor meget er en månedsløn i Thailand? Altså, er det gode penge, 2-3.000 baht? Ja, det er det. Normalt thaier, det får omkring 250-350 baht om dagen. Så 2-3.000 på en aften, det er gode penge. Det er monster penge, men det er jo mange penge. Prøv at spørge hende om, hvorfor hun ikke gør noget andet end at arbejde som prostitueret. Hun har ingen nøje, og pige parler tang barn jøde. Nej, så luk, nej, så larn, nej, prøv at gå med, ikke? Hun har meget ansvar
Og så hun har mange skal sove for. Hun har et barn, et, hvad kalder man, nevø. Og så far og mor, som skal sove for, fordi... Hun har et barn? Ja. Søn eller datter? Hun har begge de ene, det vil sige, hun har to. En søn og en datter? Ja. Hvor gammel er de? 5 og 2. 5 og 2. Og hvem passer dem, mens hun er på arbejde? Mæg og pår her. Far og mor. Altså hendes far og mor? Ja. Lige lave en backflip herovre. Vi sidder nede ved havet, og jeg sidder sammen med, hvad hedder du? Dion. Du hedder Dion? Ja. Du er fra Silkeborg? Jeg er fra Silkeborg, ja. Og det ved jeg, fordi jeg har snakket med din storebror? Ja. Og du er nede på ferie? Ja, sammen med min far og ham. Og jeg ved fra din bror, at første gang, at du var sammen med en pige, der var det med en pige hernede. Ja, det er ikke løgn, ja. Det kan jeg sgu ikke løbe fra. Og det var jeres far, der betalte? Ja, det var det også. Jeg har ikke rigtig penge selv dengang, så jeg var 14 år. Du var 14 år? Ja. Kan du ikke prøve at fortælle om den oplevelse? Jamen, ja. Vi drak os fulde, og så lige pludselig, så fik jeg meget lyst til at tage med hjem eller noget, og så gjorde vi det. Kan du huske, hvad hun hed, hende du var sammen med? Nej, det kan jeg ikke. Men ved du, hvor gammel hun var? Ja, hun har nok været omkring de 25-26, tror jeg, hun sagde. Det tror jeg selv. 12 år ældre end dig? Ja. Så det træls for hende, det er, at nogle gange, når hun møder en europæisk eller en falang turist, ikke, som er fuld, så kommer tager hende, og det kommer aldrig. Altså, det tager alt for lang tid for dem for at blive færdig, så det er det værste for hende. Så det fordi det tager lang tid? Ja, at han er fuld, så det er svært at komme jo, når de er fuld, ikke? Det er det, hun siger. Så hun vil gerne have det hurtigt overstået? Ja. Og hvordan foregik det så? Det var meget mærkeligt, altså jeg var meget nervøs, og... men altså hun tog det stille og roligt, altså hun spurgte om jeg ville overhovedet, altså fordi hun kunne godt se på mig, at jeg var sådan nervøs, og spurgte om det var første gang, og sådan, jeg løg måske lidt og sagde, at jeg havde prøvet det før, altså bare, men altså okay, jeg har gjort det sgu bare alligevel, altså jeg tog det som oplevelse. Hvor foregik det her? Op på vores hotelværelse på hotel op på Walking Street, der hedder Diamond Beach Hotel. Så stille og roligt. Og da det så var overstået, hvordan var det så? Jamen så betalte min far hende, og så var det det. Tænkte du på, hvad hun synes om den oplevelse? Ej, jeg var rimelig fuld, tror jeg, så... Nu ligger der for eksempel et barn her, ikke? Der ligger med en sutteflaske. Ja. Jeg tror, det er en pige. Ja. Hun har ret langt hår. Ja. Så selvom hun er en lille baby, så er håret så langt, at det nærmest blæser under aircondition. Ja, viften. Eller, ja. Ja. Kan du lige prøve at beskrive hende? Jamen, når jeg kigger på hende, så tror jeg, der er noget arabisk islet. Og det er jo også noget, du ser ret ofte på det her børnehjem, det er en blanding. Altså halv thai, og så halv en eller anden form for udlænding. Det europæiske, det træder tydeligt igennem, fordi at huden er hvid, og du har stadigvæk de brune øjne og det sort hår, men det er aldrig så sort som en thai. Du kan godt se, at det er en halv udlænding. For sådan en by, som vi er i nu, det er jo klart, at der skal ligge et børnehjem, fordi at der er så utrolig meget prostitution og så mange uheld undervejs, hvor de her prostituerede, de er jo nødt til at fortsætte deres business, eller det er noget, de vælger at fortsætte deres business. Og så er et barn jo til hinder, så det kommer de at aflevere her. Så mange af de børn, der er her, det er simpelthen lydernes børn, som de ikke er interesseret i at have? Ja, det er det bestemt. Og
bund og grund aner de jo ikke nogen noget som helst om, hvem faren er. Det er ligesom uvedkommende. Men der er et rum inde ved siden af, hvor der også er små, så det er ikke det eneste, det her. Der er mange flere. Hvad tænkte du om, at din far gav? Ja, min far, han har sgu altid... min far, han har sgu altid været sådan lidt anderledes, kan man sige. Altså, han smider hæmningerne lidt, og så får man sgu næsten lyst til at gøre, hvad man får lyst til. Altså. Det er en speciel far? Det kan man godt kalde det. Hvordan er han ellers speciel? Puha. Jamen, han er... Altså, han er jo lidt en drukken bold og en festbanan, altså han gør nærmest lidt, hvad det passer ham, kan man sige. Han går lidt hans egen vej, så. Men man kan mærke, at du og din bror holder meget af ham? Ja, for helvede, vi har fået meget kærlighed. Da vi var små, der... Jamen, altså, han var jo omkring os hele tiden, og... tog os af os hele tiden. Altså, der var ikke noget der. Der var ingen tvivl. Og nu er han over på hotellet, og din bror er også tilbage på hotellet, ikke? Jo, min bror han er lige gået tilbage, ja. Og min far han har vist fundet en anden pige, som han nok skal være sammen med i dag, så... så han er et andet sted? Han er på hotelværelse, tror jeg. Prøv at spørge hende om hvad det værste, hun har prøvet. Det værste, hun har prøvet, det er en, som gerne tager hende bagfra. Altså analt? Ja, analt sex. Så hun får test af ham, på grund af hun ikke giver ham lov til at gøre det. Prøv at spørge, om hun har nogen som helst form for nydelse ved at være sammen med de mænd? Aldrig. Aldrig? Aldrig, siger hun. Long time? Ja. Det er, hvis du vil sammen med hende hele natten og sove med hende hele natten til næste morgen, så får du en long time. Hvordan var det? Det var faktisk lidt ligesom at have en kæreste, kan man sige. Ja. Har du kæreste hjemme i Danmark? Nej, det har jeg ikke. Jeg har næsten aldrig nogen kæreste mand hjemme i Danmark. Jeg ved ikke, hvad der sker der. Det er bare det hele taget svært at komme i kontakt med dem. Altså, med de danske piger? Ja, det er meget med ens tøjstil. For eksempel, nu går jeg sådan noget stort tøj her, og pigerne hjemme i Danmark, de kan jo godt lide sådan noget pretty boy, kan man sige. Altså, det er jo sådan noget med lidt stramme, ordentlige, stramme bukser, måske altså helt nyt tøj, og det skal se pænt ud af det hele, og sat frisyre, og... De skal jo gerne have en god grund til at falde i snak med dig, og hvis de bare ser på dig og tænker, hvordan skulle du så se ud, hvis du skulle være attraktiv hos pigerne? Jamen, det skulle være noget med, at man kan se ens kropsformer lidt bedre måske. Altså, man har lidt... bare lidt krop, du ved. Altså, man ikke er for tynd og ikke for tyk, og de er jo meget kræsne i Danmark. Specielt i Silkeborg. Inde i byen er der jo neonreklamer, der er luder, der er sælgere, og der er store, store magasiner, og der ser det ud til, at det er en ganske almindelig europæisk standard for en by. Men går du få skridt udenfor, så opdager du, at det er så uselt. Tangbang er jo ikke mere at gøre, og pæ er jo ikke mere at lære nogle søger. For hver vand, der er ingen, der er tjekket, der er en pand, og vand. Hun siger så, at hvis hun stopper med arbejde så derhjemme, så det får ikke noget at spise, så barn kan ikke få lov til at gå i skole. Det er hende, der forsørger hele familien? Tag en ånd til mig, at det er hende, du lærer kropbrug tænke mod. Ja, det er hun. Jeg kan tage det, men jeg kan tage det. Jeg kan tage det, men jeg kan tage det. Jeg kan tage det, men jeg kan tage det. Det er fordi faren har stor gæld, og hun vil gerne betale gæld ud på faren. Så hun betaler både af på farens gæld og penge til sine egne børn? Ja. Prøv at spørge hende, hvad det gør ved hendes sjæl, at hun er sammen med mænd, som hun aldrig har nydelse af. Jeg kan ikke huske det. Vi har gjort det her, og kun andre har det.
พอทำงานตรงนี้บางคนก็บอกว่ามีแขกเลี้ยงดีอะไรดีเราก็ถึงมาทำด้วยอะไรเงี้ยคุณเซียซอนอาจจะนอกมันอาบาสนงสเกอร์สโฮปมันอินแลนเดสคามาอินฝรั่งแมนซามาเฟลส์กีหินอากับเชียนซอแอลฟอร์หินโซนทารอบมันอาบาสจะฟอร์อินที่ซอฟอร์ชวนดรอมอมอัพลีกิฟต์แมนเอลเพชแมนยาในเดนสตีลสำคัญพอเห็นอุดอ prostitution ยาdu lytter til P1 i Pattaya, en udsendelsesrække om danskerne i den thailandske ferieby Pattaya. Og jeg taler med Lene Birkeholm, en 63-årig dansk kvinde, som arbejder frivilligt på børnehjemmet i Pattaya. Det er også lidt underligt at tænke sig, at der måske tager en dansk mand herned og er sammen med en pige, så bliver hun gravid. Måske med ham. Og så ender barnet herude på Pattaya børnehjem. Og så står der en dansk kvinde, måske på hans alder, og tager sig af barnet. Ja. Jamen, det er underligt. Det er det. Og hvis jeg skulle dagligt tænke over de ulykker og de ting, der kan ske i fremtiden med den bagage, de har med, så tror jeg ikke, jeg kunne klare det. Det tror jeg ikke. Fordi det er hårdt. Og det er hårdt at se børn velvidende, at de ikke har den der omsorg, som en familie med deres egen far og deres egen mor kan give. Men så vil jeg så omvendt sige, at skal det være et børnehjem, så er det virkelig et af de bedre. De har det godt. Og man kan nærmest mærke på dig, at du får rigtig meget ud af at arbejde her. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Jeg er så glad. Så glad. Lene, kunne du forestille dig at være hernede resten af dit liv? Ja, det kunne jeg sagtens. Sink en fest, vi har haft nu i nat. Åh, ja, åh, ja, åh. Klokken var fem, før vores gæster gik hjem. Og de sang, åh, ja, åh, ja, åh. Sink en fest, vi har haft nu i nat. Du har lyttet til P1 i Pattaya, den anden af tre udsendelser om danskerne i den thailandske by Pattaya. Redaktør Ruth Storm, idé og tilrettelæggelse Mikkel Clausen, teknik og montage Kim G. Hansen. Gæster gik hjem, og de sang, oh, ja, oh, ja, oh. Sikken fest, vi har haft nu i nat. Oh, ja, oh, ja, oh. Propperne sprang, alle festede og sang, og der var gruppen natten lang. Det pæne mågested tog gulvet med et smæld, da vægten blev for stor på vores spisebord. For Jensen stempel der og gled, og lysekronen ramlede ned. Woo! Sikke fest, vi har haft nu i nat. Åh, oh, ja, åh, oh, ja, åh. Oh. Klokken var fem, før vores gæster gik hjem, og de så åh. Du har lyttet til en P1-podcast. Få mere information på dr.dk/p1.